What's up, boys and girls? Da! Siden sidst har jeg fået set lidt NHL. Jeg har læst lidt op på reglerne. Jeg er faktisk blevet lidt fanget af det. Nu når NFL Super Bowl det er afgjort, og NBA Playoff det er udsat, så er det sgu rart at have noget helt nyt at kaste over. NHL er godt nok også i bero, men stadigvæk, det er fedt at se noget nyt. Imens jeg har læst op, så fandt jeg ud af, at der var en spiller, der hed Wayne Gretzky. Leder han stadigvæk, og han havde et øgenavn, som var The Great One, fordi han er en af de bedste hockeyspillere, der nogensinde har eksisteret. Han har vundet adskillige Stanley Cup, som er NHL Championshipet, og han var bare en gudsbenådet ice hockey player. Og hans nickname, det var altså The Great One. Og du sidder og tænker, Johnny, hvorfor fortæller du os alt det her? Jo, funny story about hans nickname, The Great One. Jeg sad nemlig lige og læste det op på, jamen hvorfor nogle spillere skal jeg så gå efter her i Ultimate Team i hockey, som jeg skal have, hvilke spillere er gode nu? Og så fandt jeg ud af, at der var også en, der havde et andet nickname, som var The Next One. Fordi der er rigtig mange, der troede ham her spilleren, han var The Next Great One. Og han hedder Sidney Crosby. Og sjovt nok, så spiller han for Pittsburgh Penguins, som var det hold, jeg lidt tilfældigt valgte at spille og følge. Husker du min sidste NHL-video, hvor det så sådan her ud? Aner ikke, hvad mit favorithold skal være sådan overhovedet. Pittsburgh Penguins. Det ser da også meget dope ud. Pittsburgh Penguins. Reveal all. Så det hold, jeg tilfældigvis spiller med og har valgt at være fan af på et meget, meget tyndt grundlag. Det er tilfældigvis også dem, der har en af de bedste spillere i hockeyligaen lige pt. Jeg var lidt bange for at indrømme, fordi jeg hader folk, der bandwagon, der bare hopper på vognen, og så følger de bare det bedste hold i ligaen. Svar til, hvis man for et par år siden så Golden State Warriors i NBA og bare tænker, jamen dem er jeg bare fan af, fordi det er dem, der altid vinder. Eller hvis man for nogle år siden havde set New England Patriots i NFL og bare sagde, dem er jeg fan af, fordi de vinder bare hele tiden. Ikke at Pittsburgh Penguins vinder hele tiden, men de er gode, og ham her, duden Sidney Crosby, er en af de bedste spillere i ligaen. Men det var altså et tilfælde. Jeg har ikke bare hoppet på bandwagon, okay? Men meningen det er altså i dag, at vi skal gå efter The Next One, ham her Sidney Crosby. Jeg har grindet lidt nedenunder, hvor jeg også har en Xbox, der grindet lidt for at få nogle monies i det her spil. Og faktisk ved at være der, hvor vi har nok penge til at få købt ham her. En lidt dårligere ud. Altså, der er mange kort af ham, men jeg har råd til at købe en de lidt dårligere af dem. Nyd videoen. Der er nok nogle game modes at vælge mellem i det her game, og en af dem, det er Squad Battles, hvor man kan spille mod et allerede predetermined computerhold, som er lavet ud fra rigtige spilleres hold, så det er bare computeren, der styrer dem. Jeg har spillet 2 kampe ud af de 4 hold, jeg kan vælge mellem. Jeg vandt 6-4 over det første, så vandt jeg 7-0 over det allerførste, jeg spillede mod, og det var de laveste af dem. De hold, de var sådan 60-70. Nej, de var sidst i 70'erne i overall score, tror jeg. Men der er team overall 85 tilbage, og team overall 92 tilbage. Det er nogle høje, høje hold, især fordi mit, det er 72. Så det her, det er 13 højere end mit hold. Og det her, det er 20 højere end mit hold. Men jeg tænker, why not? Altså, why not? Lad os bare prøve den. Vi tager rookie difficulty. Det bliver simpelthen nødt til, fordi de er så meget højere, end jeg er. Så jeg bliver nødt til at tage den på nemmeste sværdesgrad, ellers har jeg ikke en chance. Men hvis jeg vinder mod dem, så får jeg en okay slat mønter, og så tror jeg faktisk, vi har nok til, at vi forhåbentlig snart kan auktionere os frem til Sidney Crosby. Det håber jeg. Han er lidt peberet, men i hvert fald, når man er ny spiller. Men lad os se. Pittsburgh Penguins, eller Johnny Penguins, som vi hedder. Og se vores offense defense. Vi bliver bare rullet af dem der. De har langt, langt bedre stats, end vi har. Men det må vi ligesom leve med. Lad os se, om ikke vi kan få et eller andet magisk til at ske alligevel. Imens den lige laver loading screen of death. Nej, det er faktisk løgn. Der er faktisk ganske hurtige loading screens i det her game, og det sætter jeg rigtig meget pris på. Loading screens, de er slet ikke lige så slemme, som de kan være i nogle af de andre sportsspil. Jeg synes faktisk, det er... Prøv at se. Kinda quick. Jeg synes i hvert fald ikke, det er slemt. Jeg fatter lidt mere nu, og jeg har forstået, at de her face-offs her, det sker hver eneste gang, der er spilstop på den ene eller anden måde. Og der vandt jeg en face-off. Det er grunden til, at jeg bliver overrasket over. Det er ikke fordi, at jeg ikke kan finde ud af face-off, fordi det har man gjort så mange gange nu, at det ved jeg udmærket, hvordan det hænger sammen. Grunden til, at jeg bliver overrasket, det er fordi, at deres stats er så meget bedre end mine, så jeg har det med at tabe de her face-offs ofte. Og okay, jeg synes ellers, jeg trykkede spil. Jeg så godt, han kom mod mig, men fair nok. Lad os se, om vi kan få noget spil i gang her. Ej, der kommer til at lave offside. Og ja, den er jeg også blevet bekendt med, den regel, fordi at den skal man være bekendt med. Ellers så kommer man til at fejle sig selv ihjel i det her game. Den blå linje, vi står lige ved nu, det er den offensive linje på vej op til deres halvdel. Det første, der krydser den blå linje, det skal være pucken. I kan se, mine spillere, de står og venter på, at jeg kommer op som det første med pucken. Whoop! Ej, han blokker skuddet. Oh my. Pucken, det skal altså være det første, der kommer over den der blå linje. Hvis ikke det er det første, så får man en offside-fejl. Så man kan ikke bare stå og fisk. Pucken, det skal hver eneste gang være det første, der kommer over linjen. Jeg tror så bare, vi bruger slapshot. Det var faktisk et udmærket slapshot, vi lige får pillet ind mod ham der. Lad os lige prøve at se, om vi kan lave en one-timer ind over. Whoop! Oj! Så tæt på, vi havde en mand ind ved målet, der lige kunne tage resterne af den der. Så får de icing. Jamen, prøv lige at se Johnny Boy. Han ved noget om hockey nu. Icing, det er, at man kan ikke skyde bolden over 2 røde linjer.
på én gang. I kan se, der er en rød linje nede ved vores mål. Hvis man skyder den over der, og så op forbi en anden rød linje, eksempelvis, så får man icing. Og det er, at man flytter bolden over to røde linjer med et skud. Og det er egentlig bare en... Altså, man behøver ikke rigtig vide så meget om det, udover at det er en forsvarsmekanisme mod, at man kan ikke bare blive ved med at stå og skyde bolden af helvede til. Altså, hver eneste gang, vi vil prøve at få bolden væk fra vores mål, så kan vi ikke bare plukke den op til deres mål. Så får vi altså en fejl, og så skal der være face-off. Fordi du kan ikke bare blive ved med at skyde bolden frem og tilbage fra inden til anden. Fordi så bliver det en kedelig kamp, hvor folk, altså hvor holdene de bare bliver ved med at stå og rydde bolden. Eller pukken, undskyld. Det skal jeg lige vende mig til med pukken. Du kan ikke bare blive ved med at plukke pukken frem og tilbage. Man skal spille den op. Du kan ikke bare plukke den. Jeg håber, det giver lidt mening. Jeg forklarer det så godt, jeg kan. Men igen, jeg er også lidt hockey novice, så meget ved jeg heller ikke om det. Jeg ved sådan lige the basics. Kommer lige slapshot udefra. Øj, desværre så holdt jeg lige staven i den forkerte retning i forhold til, hvad min mand han skøjtede med. Never mind. I hvert fald, så er vi godt i gang her. Jeg har også fundet ud af, at det hedder ikke quarters. I NBA og NFL, der opererer man med quarters. I basket, der er det 12 minutters quarters, der er 4 af. I NFL er det 15 minutter. I NBA er det 12 minutter, ikke også? Jo, nu skal jeg lige huske rigtigt. Her i, der er det ikke quarters, fordi der er ikke 4 af dem. Der er kun 3, og det er... Øj, et slapshot. Der er kun 3, og det er perioder, man kalder det. Så, og de er 20 minutter stykket i virkeligheden. Det er de også i den her game, vi har gang i lige nu, hvor det går rigtig godt. Vi er rigtig meget angrebet, hvor de overhovedet ikke er angrebet. Det er også 20 minutter. Ups, yes, den vandt vi. Det er også slapshot. Ah, vi faker den. Og så tror jeg, skulle vi lige prøve, så vi kan få den ind over her. Ej, det er skidt spilning. Men perioderne, de er også 20 minutter her i spillet, men tiden den er speedet noget kun op, ligesom man kender det fra eksempelvis FIFA. Åh, vi skal blokke det skud der. Ej, nej. Fysisk. Takle ham op imod vægen. Tak, væk med den. Tak, skal du have målmand, og så er der kontra. Ja, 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 der er mega meget kontra indover. Ja, øj, oh. Det der, det var ulækkert tæt på. Kan vi få den ind? Wop. Øj, øj, øj. Nej. Jeg ved, at man er tæt på det der, mand. Vi får sat den. Altså, ja, det går godt. Altså, det kan godt være, deres hold er meget bedre end os. Han bliver godt nok taklet fysisk, ham der. Men vi lever lidt højt på, at vi er rookie-sværdesgraden. Deres hold er noget bedre, men heldigvis så rookie-sværdesgraden gør, at vi godt kan følge sådan lidt med. Synes jeg nok, vi er i hvert fald noget mere i angreben. De er, lad os bare lige spille den op til ham der, og så kommer han ind over, og så kommer der slap! Det troede jeg, der gjorde. Vi sniger den lige ind, prøver vi i hvert fald tilbage, og det er en offside, fordi jeg kørte den over den blå streg. Jeg kom til at spille den tilbage. Offside, det er både, at pucken skal være den første, der bevæger sig over den blå linje, men du kan heller ikke spille den bag den blå linje, når først du er i din offensive zone, så vidt jeg har forstået. Du kan ikke spille den tilbage over den blå linje, du skal blive i angreb. Igen en regel, der er lavet, for du ikke bare kan blive ved med at stå og spille den frem og tilbage og sådan. Der skal være gang i den. Slapshot! Ej, vi spiller den sgu ind over. Hvorfor tog han ikke imod den der? Jeg synes, den lå fint. Nå, lad os se, om vi kan lave et hit her, som det hedder. Det er, i stedet for at tackle med staven og prøve at tage pucken. Ui, det var godt blokt, så skætter man bare ind i ham. Så i stedet for at tackle ham med staven og gå efter pucken, så skætter du bare direkte ind i ham. Altså, du takler ham bare med kroppen, det er virkelig grineren. Indover. Yep. Ej. Indover. Yep. Ej. Jeg mistimede den der. Indover igen. Ind. Yep. Ej, jeg troede sat med. Ej, nej. Vi har mange forsøg her. Ham der. Bum. Bare skæt. Ej, så får vi. Øj, der er mål. Men vi lader offside der. Vi kommer til at skæt over den blå linje. Vi kommer til at skæt tilbage. Okay, vi er overraskende meget i angreb her, det kan jeg virkelig godt lide. Den første periode, den er så smart ved at være forbi, men it's all goody. Tilbage med den. End med den. Helt end med den. Og ind over til ham der, please. Øj! En hurtig sport. Jeg har været ved at se nogle highlights og sådan noget fra forskellige kampe. Jeg har prøvet at tjekke lidt op på Penguins. Jeg kan godt lide, når jeg kaster mig over en ny sport. Sådan var det også med NBA og NFL. Så prøver jeg sådan at finde et hold, jeg sådan vælger at sige. Om dem her, dem tror jeg støtter. Ej, nej. Så finder jeg et hold, hvor jeg sådan tænker, dem her, dem støtter jeg nu. Og så begynder jeg bare at se kampe med dem, for ligesom at lære dem at kende. Og så er det mit udgangspunkt. Så udgangspunktet i NHL, det er, at nu kender jeg lidt til Penguins. Jeg kender lidt til Pittsburgh Penguins. Nu kender jeg nogle spillere derfra. Og så må jeg tage den derfra. Så de ene spillere, jeg kender i hele verden lige nu, det er Sidney Crosby fra Penguins. Og så er det en, der hedder Malkin, hvis nok, fra Penguins. Og så kender jeg selvfølgelig Wayne Gretzky. Ham kendte jeg faktisk godt. Det var den eneste ishockeyspiller, jeg har hørt om, før jeg spillede det her. Det var Wayne Gretzky. Oj. Ham havde jeg godt hørt om. Ham, som mange anser, som må være den bedste ishockeyspiller nogensinde. Okay, vi har været meget i angreb her, hvor første periode er ved at slutte. Men der har altså ikke været nogen mål, vil jeg lidt irriterende. Lad os lige prøve at se her.
tilbage, mand. God timing. Slap in the face shot. Ja, det er nogle dårligt placerede skud, må det være. Boom. Han bliver altså bare skatet over ham der. Jeg elsker, at man kan spille fysisk krig. Man kan jo også fight her i. Og det gør jo absolut ikke altså spændingen værre. Heller ikke, når man ser kampe. Altså, jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor man ikke har bandlyst fighting endnu. Det er så sindssygt. Prøv at forestille jer, hvis man må slås i fodbold eller i basket. Hvis man gør det, så får man jo millionstore bøder. Det ved jeg i hvert fald, man gør i anden amerikansk sport, og man bliver bandet og det ene og det andet. I ishockey, der er det godkendt. Der kan man godt lige så tæve hinanden lidt. Det er sindssygt. Deres egen sådan, officielle undskyldning, det er jo, at det faktisk forhindrer mange andre skader. Fordi at man selv regulerer sådan en anden spil lidt. Fordi hvis nu der er en, der kommer til at takle sig lidt for hårdt, eller han kommer til at slå en med staven, så tager man lige hjelm med, og så smadrer man lige hinanden. Og så, i stedet for at man skøjter ind i hinanden og skader hinanden på den måde, så kan man lige ordne det med næverne. Hvilket er en tåbelig undskyldning, synes jeg. Men ja, fair nok. Altså, det gør det jo ikke mindre underholdende for os at se hockey. Jeg har ikke set en fuld kamp endnu, jeg har kun lige set highlights. Ham der. Oj. Ud med den. Man kan vælge at beholde bolden med målmanden, eller pucken, undskyld. Eller man kan vælge at spille den ud. Det er bare et kæmpe sats at spille den ud, men her, der får vi sgu et åbent skud. Jeg skyder den lige på målmanden, det er desværre dårligt. Men jeg får den tilbage her. Indover. Ej. Man kan vælge at bare beholde pucken som målmand, eller man kan lige snide den ud til en af ens forsvarsspillere. Det er farligt at snide den ud, fordi hvis nu... Åh, nej. Fordi hvis nu de får den, så kan de bare skyde på mål med det samme, og det er selvfølgelig lidt nederen. Jeg beklager, at den tørke, vi er kommet ind i med hensyn til mål. Jeg prøver virkelig... Ej. Men igen, deres spillere, de er bare så meget højere end min, så jeg skal virkelig... Jeg føler, jeg skal være lidt heldig for at få lov til at lave et mål. Fordi deres forsvarsspillere, de står bare altid, hvor de skal. Det er noget skidt, det der. Det er noget rigtig skidt, det der. Friløber. Kom så. Oj. Altså, vi får klappet på det mål der nogle gange. Det gør vi altså. Fint skud. Vi skal bare sigte lidt bedre, og det er egentlig det næste, jeg gerne vil snakke om. Det er det mest komplicerede sportsspil, jeg har spillet. Altså, jeg laver det skide på FIFA og dem der. FIFA har jeg altså, det er det, jeg har mindst erfaring med. Men NFL og NBA, der er det her klart det sværeste. Der er simpelthen så meget teknisk i det her spil, som jeg slet ikke bruger endnu. Deking kalder det, man det, når man finter med pucken. Når man sådan bevæger staven og pucken, sådan laver finter med den. Det gør jeg slet ikke endnu, fordi det er simpelthen for indviklet. Ej! Ja. Ej! Så der er meget af det, jeg synes, der er lidt for... Ej, nej. Det er jo ulækkert, det her. Kom nu. Ej, hvor sindssygt. Og man bruger begge stik i spillet, som I kan se her på stikket her. Man bruger begge thumbsticks her. Det ene styrer du manden med, det andet styrer du staven med. Og du skal selv sådan bestemme retningen, du aimer dine passes. Det ved jeg godt, det kan man også gøre i andre spil. Men du kan ikke bare trykke på en knap og pass. Altså, det er sgu noget mere komplekst end det. Det er bare svært, synes jeg. Det er komplekst, men jeg vil så sige, når først man så lige har vendet sig til det. Det kan også være, det derfor, vi aldrig har spillet det før. Og først man lige har vendet sig til det, så føles det virkelig naturligt til gengæld. Altså, så føles det virkelig, som om man rigtig styrer en mand. En ice hockey man. Det er altså en kedelig kamp, det her. Beklager. Som I kunne se, de sidste jeg spillede, det blev 6-3 og 7-0. Så det her, det er da en rigtig kedelig en omgang af slagsen. Men det er så også klart det sværeste hold, jeg har spillet mod so far. Så men jeg skal nok prøve at se, om jeg kan lide liga. Jeg gør i hvert fald mit for at prøve at score, men det er svært. Altså, vi kan heller ikke sige, at jeg ikke har været tæt på. Er du sindssyg? Jeg kan ikke se, hvad der foregår der, men jeg er ved at score. Det er bare en stor klynge af ishockeyspillere, der står rundt om det samme mål. Okay, ham der, han skal bare takles for sindssygt. Bum! Ja tak. Ja tak. Jeg skal lige have den for den ham der. Ej, hvad? Oj, stolpe ind. Sindssygt mål der er. Desværre så tæller det ikke. Jeg tror, vi kan lave en offside desværre. Nå, så sidder vi jo her. 0-0 stadigvæk. Det ender med, den rent faktisk bliver lidt spændende, den her kamp. Hvis den går 0-0 ud, så skal vi over tid, og til sidst, så skal man i shootout. Hvor det bare er en mand mod målmand. Lidt ligesom sådan en straffesparkskonkurrence i fodbold. Whoop. Ej, kom nu. Guys. Ja tak. Og den ryger ind. Ej, nej. Jeg svær, den der puk der, den har bare ligget på den der målstrejselinje nærmest hele gamet. Ham målmanden der, han har godt nok nogle saves. Jeg ved godt, der er så mange af skuddene, der er dårligt placeret, hvor jeg bare skyder direkte på målmanden. Men jeg sværger, der er så sådan nogen, hvor han har været helt ude i siden og hentet den bold her. Jeg synes faktisk, vi vinder rigtig mange af de her face-ups, selvom det er et højt hold. Det er ret lækkert. Ja. Yeah. Nej. Ej, det er en dårlig spilning. Og det erkender jeg fuldt ud. Ham der, han skal bare dø herovre. Hvad sker der lige ind i dig?
Det er da noget af en tur, du er ude på der. Løbetur. Især fordi, at jeg får den tilbage, og jeg har en mand ind... Okay. Jeg havde en mand ind over, som jeg prøvede at spille, men jeg valgte bare at spille modstanderen i stedet. Ind over. Dårlig spilning. Dårlig spilning, Johnny. Det er prøver. Okay, nu kan du godt se, at vi er lidt... Øj, en tackling. Skater bare lige ind i face af ham. Så kan han fatte den gode spilning, det der. Så skal vi bare derud af. Ja. Øj! Han griber den sgu. Dumme møgsvin. Målmand, han griber den simpelthen bare lige ud. Glove save, som det hedder. Og han bare lige griber den med gloven. Det er lidt irriterende, når det sker. Og vi skal lige blokere det her skud her. Kan vi please? Ej, nej. Oh my god. Det var da det tætteste på, de har været hele kampen. Det der på noget som helst. Og så kommer der en kontra. 7 sekunder. Det er dig. Ej, desværre. Anden periode går vi altså fuldstændig tørkeagtigt igennem med 0 mål. 6-3 og 7-0, var det ikke det, mine sidste to kampe endte? Men det er også det sværeste matchup, jeg har fået indtil videre. Det er sindssygt, når man er, hvis man for eksempel er foran 1-0 her til sidst, så piller de bare målmanden ud af deres mål. Så spiller de bare i overtal. Går de altså bare efter sejren, for man kan ikke bruge uafgjort til en shit. De går bare efter sejren, det er bare all in. Boys, jeg tager en skruende om målet her. Prøv at forvirre dem lidt. Og så laver jeg en spilning til ingen, åbenbart. Jeg ved ikke, hvem der skulle have den spilning der. Der var ingen derovre. Okay, lidt problematisk her. Prøv at tackle ham der. Nej. Blok, skud. Vi kaster den lige ud til venstre. Højre, undskyld. Så lige, vi havde en mand der, så kunne vi godt lige cheat den ud. Okay, det var meget risky det der. Nej, boys. Okay, vi skal da lige derhen. Vi har en mand indenover. Vi har en mand, der kommer der. Ja, nu skal den fandme. Kom nu lige. Altså, jeg sværger. Guys, we need this goal. Now, we need the goal. Okay, den bliver lige flækket hele vejen rundt her. Det gør de tit, computeren, synes jeg. Så skyder de den bare sådan langt spanden. Jeg har en spiller lige her. Som ikke lige kunne tage bolden. Det er super duper. Tackle ham der. Ja. Ja. Vi kører den sgu rundt om. Forvirrer dem lidt. Kører den hele vejen rundt her. Og der ser jeg med min mand. Nej, det er så skidt. Jeg troede godt nok, jeg havde en man der bare var klar til at flække den ind. Ej, det er noget skidt, det der. Det er noget real skidt. Ja, der ligger den. Du skal lige have lidt fart på, min mand. Og så kører du bare hele vejen rundt. Ja, og så spiller den til ham der. Ej, kom nu. Damn, man, deres målmand. With them saves. Takle ham der. Ja, tak. Og så skal den bare køres ind nu. Vi får den pillet fra os. Vi har den igen. Der. Ej, så griber han den ud igen. Ah, målmand, der er sværere. Altså, han er Superman af et eller andet slags. Af et eller andet slags Superman of some sorts. Still goalless tørkeperiode. Det er helt pinligt, det her, boys. Det er helt pinligt. Men alligevel måske også godt nok. Det gør jo, der en del spænding. Slap. Shot Reno. Ja, hvorfor ikke? Øj. Jeg skulle lige tage mig sammen til at skyde, men da det så kom. Ej. Kom nu lige. Tackle ham der. Ja, tak. Og så er der offside, fordi min mand, han ikke nåede ud af... Han nåede ikke ned over den blå linje, da vi fik bolden. Pukken. My bad. Alrighty. Here we go again. Wop. Øj, det var nok bare noget knald på, men det var lige lidt for højt. Øj, der, ej. Hvad? Jeg fatter simpelthen ikke, hvordan han nogensinde kunne få fat i den bold der. Han stod helt hen i den anden side af buret. Men fair nok. Så siger vi det. 8 minutter tilbage her. Face off. Den vinder jeg. 100. Øj, slapshot. Den skal lige tilbage. Er det et dårligt slapshot, det der? Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Dårligt skud. Hvordan skal vi skate den der? Ja. Vi prøver lige at se, om vi tager den hele vejen rundt her. Og så skal den ind over. Øj, stolpe ud, mand. Ja, nu må der snart ske noget. Ej.
Så er der offside, fordi den røg tilbage. Ja, dammit. Stolpe ude. Wow. Wow. Vi har haft nogle, vi har haft nogle skud. Det må man sige. Vi har haft nogle vaskeægte skud. Lad os se her. Endnu et face-off. Jeg har det med at vinde dem der. Det er dejligt. Feels good. Oh, ja, endelig! Så lykkedes det fandme et slapshot, som han redder. Endnu en vanvittig redning af ham. Jeg synes faktisk, vi lavede et velplaceret slapshot op i hjørnet. Der, bum, det tager han med armen. Men så har vi heldigvis to fyre, som begge to står på mållinjen. Og den der gang, der kan han altså ikke komme ind. Det første skud, det tager han med albuen. Det er så vanvittigt. Det er det rene vanvid, han tager det der slapshot. Det sad den der godt, fordi når han lige skal have albuen op der, så betyder det, at det sad hen mod hjørnet af i hvert fald. Ja, jeg nok. Men igen, deres målmand er også bare 10 gange højere end min er i forhold til stats. I do not know. Hey, wow. Nu kommer tidspunktet så nok, hvor de begynder at hive deres målmand ud. Det er ret grineren. Så er der bare åben bur. Det er en nem scoring for mig, hvis det lykkes at forsvare. Det kan selvfølgelig også godt være, at de scorer til 1-1, når de går i overtal. Men lad os se. The slapshot of Reno. Oj. Jeg har målmand der, altså han har noget at lave i hvert fald. Ej, nej, han har noget at lave hele tiden. Ham der, ham skal vi lige lukke ned for. Lige nu. Jeg har hernede. Jeg har her. Blokker. Jeg stiller mig i vejen, alt jeg kan. Nej. Ind og blok. Ej, jeg skal ikke lade ham løbe rundt på den der måde. Okay, jeg var faktisk lige ved at fælde ham med staven der, fordi jeg blev lidt desperat. Så kører vi sgu bare på. Ja. Indover, måske. Dårlig spilning. Vi får den tilbage. Lækkert. Og så laver vi en elendig spilning. Det er min skyld. Ham der taklede fysisk. Og så er den der. Vi rammer ikke bolden. Pukken, sorry, igen. Og ham der skitter altså simpelthen forbi og giver ham en åben mulighed for at score. Vi smutter den lige ud til højre. Og så er vi stukket afsted. Ja tak. De spiller uden målmand. Nej! Hvilket faktisk lige gik op for mig nu, at det gjorde. Og så vælger jeg alligevel at misse målet. På ham der. Ud med ham. Fysisk. Nej. Boys, nu skal vi til... Ja, ud til højre med den. Ja. Vi tager et skud herfra. Hvorfor ikke? Så det vil sige, at hele den her kamp, jeg spiller nu, den tæller ikke. Jeg får ikke nogen mønter for den her kamp, eller hvad er det lige præcis, du fortæller mig, EA? Den her lange kamp, som har taget næsten 20 minutter op til den. Får vi ikke mønter for, eller hvad er det nu? Yes. Under alle omstændigheder, så håber jeg stadigvæk, at jeg har nydt den her video. Der skal nok være lidt mere action næste gang med lidt flere mål. Jeg har ikke fået mønter for den her kamp, ser det ud til, så derfor så kan vi heller ikke købe Sidney Crosby i dag, men det gør vi næste gang.